Live, Diablo Live. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Lige bag ved os her på Frederiksø i Svendborg, der er der en helt ny skaterampe, eller den er i hvert fald lige ved at være klar, og det er altså et stort projekt, der ligger bagved. Og nogle af dem, der er med i projektet, det er jo jer fra 3F Sydfyn, og det er der, du kommer fra, Bjarne Ellegaard. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad jeres rolle i det her projekt er? Vores rolle er jo, at de discipliner, som de udøver hernede, er nogle af dem, der hører med til de brancheområder, som vi repræsenterer som 3F. Og derfor synes jeg, det er rigtig interessant at tilskynde nogle af dem, som kommer ned og prøver at være med lidt frivilligt til, at det her det kunne også være en mulighed, og vi jo står bagved, hvis der skulle være nogle ting, de kunne tænke sig at snakke om. Og en del af projektet er jo nemlig, at der selvfølgelig skal komme en skaterampe ud af det, men det er jo også alt det, der har været undervejs, altså at man har kunne komme og være med til simpelthen at bygge rampen og få en dialog op at køre om, hvordan man kan kombinere sin skaterinteresse med en karriere, for eksempel inden for at bygge sådan nogle ting. Og jeg ved, at du selv har haft karriere inden for byggebranchen. Ja, altså før skrivebordsarbejde, der har jeg jo tilbragt mange år på byggepladsen, og det har været med betonarbejde, ligesom det her, og der har været montagearbejde, sådan ting, jeg har boet her på Fyn, men også Sjælland og så videre. Så derfor har jeg jo haft en interesse i at se udviklingen på det her projekt, også fordi, at dem jeg arbejdede sammen med, var jo nogen, som var professionel i forhold til byggepladsen. De her, de er jo så dybt professionelle i forhold til at lave skaterramper, og den der måde, de arbejder på, er jo noget interessant i forhold til det, jeg plejer at se. Og jeg tænker, at dengang du så er startet, kunne du tænke dig at have været i en lignende situation, hvor man havde mulighed for at komme ud til sådan en slipfestival her? Ja, det tror jeg faktisk, det ville være udfordringen i det. Altså nu er jeg måske sådan en lille smule mere rammesat, end mange af de unge skater er, men altså det der med at kunne få lov til at afprøve nogle ting, bare for at prøve, uden at der lå sådan noget seriøst og alvorligt og noget konsekvens i forhold til fremtiden med ind i det. Altså her der får de lov til at afprøve tingene, og så kan det være, at de finder ud af, at det var da rigtig interessant. Jeg kunne godt tænke mig at beskæftige mig med enten den ene eller anden disciplin. Ikke? Og nu er rampen jo altså som sagt ved at være færdig, og 3F Sydfyn er jo sponsor på projektet. Og så skal der jo også foregå noget igen til september med den her slipfestival. Og der skal I også være med. Hvordan det? Jamen vi vil være med som dem, der egentlig bare er der. Og går rundt og snakker med forhåbentlig mange, rigtig mange unge mennesker fra Sydfyn, men hvor det nu ellers kunne komme fra. Og fortælle en lille smule om de muligheder, vi kan tilbyde, hvis man får interesse for det der med at arbejde enten med træfag eller med betonfag. Ikke? Altså de der de lokale uddannelser, som vi har hernede, ikke? Og de der muligheder, der kunne ligge i det. Og det er egentlig bare lige så meget for at fortælle, at der findes jo andet end den der traditionelle måde at komme ind på en uddannelse på. Altså herinde kunne man måske starte med nogle praktikperioder i nogle af de lokale firmaer, hvis man har lyst til det. Ja. Og der vil vi gerne være behjælpende. Du skal have tusind tak for det, Bjarne. Ja, tak. Festival er måske ved at være slut for den her omgang, men vender altså tilbage, og det ved Asbjørn fra festivalen meget mere om, derfor har vi allieret os med dig. Asbjørn, hvad er det for en festival, Slip Festival? Altså Slip Festival handler om at skabe forbindelser imellem mennesker, som er forskellige. Så vores ramme er skateboarding, og fordi jeg som voksen skater og de andre mennesker, som står for workshops, de workshops vi afholder, de skater, så har vi den samme interesse som de børn, der deltager. Og på den måde kan vi ligesom være et eksempel på, hvad man kan bruge sit liv på. Så det er sådan det, festivalen grundlæggende handler om. Og nu står vi jo lige foran en helt ny skaterampe her på Frederiksø i Svendborg. Den er jo lige ved at være færdig med at bygge, og det har jo været et helt projekt for sig selv. Ja, fordi havnen skal bygges om her fra den første, så kunne vi ikke have den her byggeworkshop under festivalen i september. Så den har vi valgt at lave nu. Og det giver os bedre mulighed for at fokusere målrettet på det, og de unge, som deltager, får et dybere kendskab til, hvad der foregår, og bliver inspireret til også, hvad man selv kan arbejde videre med. Ja, fordi der har jo nemlig været nogle unge mennesker med under projektet her den sidste tid, og hvad er det, de har fået ud af det? Hvorfor er de kommet forbi egentlig?
De er kommet forbi, fordi de skater selv. Og i modsætning til mange andre sportsgrene, så kan man jo faktisk bygge sine egne faciliteter. Det er ret svært at bare bygge en håndboldhal, hvis man interesserer sig for at spille håndbold. Men man kan godt bygge nogle små skateramper selv. Så det, de har fået, er sådan et grundlæggende kendskab til, hvordan bygger man former op, hvordan lægger man betonen ud. Det kan jo inspirere dem til på egen hånd at eksperimentere videre. Og nu siger du jo selv, der skal jo ske mere end bare det her, og det vender tilbage igen senere på året. Hvad skal der foregå der? Der har vi nogle flere aktiviteter. Altså festivalen er bygget op på den måde, at vi har workshops, hvor man som barn og ung kan deltage. Så i stedet for at have et færdigt resultat, når folk kommer, så bygger vi ting undervejs. Så under festivalen i september, der kan man bygge træramper sammen med Kjell Åbjørn, som er en lokal skater, og også bygger skateparker. Og man kan udsmykke skateboards med en fra Aarhus, som laver skateboards fra bunden i hånden. Og man kan prøve at skate blandt andet sammen med nogle pigeskater fra Odense, som hedder Pushing Daisies, som er vildt gode til at have sådan en åben måde at invitere folk ind på, så man trygt kan udforske, hvad skateboarding er. Og hvad er så din oplevelse nu? De unge skatere, er de overhovedet interesseret i alt arbejdet bag, eller vil de kun selve skatingen? De er interesseret i arbejdet bag. Det varierer lidt, hvor meget, men det er jo også svært som helt ung at finde ud af, hvad ens rolle skal være i det. Så intentionen med det her er rigtig meget at åbne op for at give eksempler på, hvordan man kan bruge sit liv. Som barn, der troede jeg, at den eneste måde, jeg kunne have noget med skateboarding at gøre på som voksen, det ville være ved at lave en skateboardbutik. Fordi de eneste, der havde noget med skateboarding at gøre, det var folk, der havde skateboardbutikker. Så jo flere eksempler du har på, hvad du kan gøre med dit liv, jo flere muligheder åbner der sig for dig. Og det kan jo blandt andet være, at man laver et håndværk. Der er også mange skater, der laver noget socialt, og der er mange skater, der laver noget kreativt. Så der er sådan forskellige muligheder, og det vil jeg gerne have, at unge bliver eksponeret for. Du skal have tusind tak og held og lykke med hele projektet. Mange tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.